ungdomskarakter. Så fik 8 på den gamle skole. Så skulle jeg ikke få 20. Det er rigtigt. Hun begyndte at store til ud, og jeg var pisse ligeglad. Nej, vi har også noget, hvor vi skulle ikke noget karakter. Var det med hende, eller? Nå, okay. Kør den selv, Frederik! Karakter for det? Ja. Sejt, Moni! Der er vildt, at man ikke kender, når man sidder på det. Tag i håndgivet, eller de der ringe sådan her, ikke? Så skulle jeg tage mikrofonen sådan her, så skulle jeg stå sådan her. Med benene op sådan her. Det er ikke så sikkert. Det er, at vi også skulle lave til den eksamen. Vi skulle danse. Og hvis der er noget, jeg er dårligt, så er det at danse. Det hørte sig med til eksamen. Så der var noget, der skulle stå og lave alle mulige underlige danse. Og der var en masse tilskuere, der begyndte at se dem der. Det var ret sindssygt. Nej, du må ikke stå for skolen. Nej, hvor er det godt spillet. Og nu! Og nu? Hvad for en? Jo, og dansen. Og dansen, så kan komme bagud et minut efter et minut. Så en kæmpe fejl af vores anfører. Så det er fordi vi er så pisse. Men nej, altså vi har jo Nej, vi ses til træning på mandag. Hvad? Hvad er det for stille ude? Det er første her med det vores billede, mand. Et flot spil! Godt slå ind, Laursen! Ja, det var rigtig godt lavet. Jeg forstår ikke godt noget mere, det ved jeg. Hvor langt forstår mange der bare. Hun har også lagt op til mange. Den må du tage med trænerne. Det er vores ansvar. Vi tager for kampen, Pia. Flot spillet. Ja, ej, jeg har faktisk helt ondt. Ja, jeg giver mig altid ondt. Jeg skal sidde i midten. Og det skal være mere end bare højt. Okay, skal lige pæne og sådan. Jo, altså det er nok. Pas med det her. Det er nok, det sker med. Jeg sagde Lars, man tror, at der skulle ikke så forskel på spillerne og ham. Jo. Så rigtig godt til Syllerød i dag. Eller vi er Ej, Syllerød, det smager så seriøst. Det er Syllerød.